Ja. Det der, det er lidt spændende, måske. Hele vejen ned. Ej, det skal jeg have et billede af, det der. Det er spændende, det er, om han kan holde benene træk. Det er især den ene, det vigtigste. Nu har han trækket ind, hvad der er, vi er over i. Men han har aldrig spurgt det før, faktisk. Hvis du kunne komme lidt af. Det er frøen. Det er kraft, det er med sejt. Og blæs ild.